tidligere på RC. Du må ikke gå fra mig. Prøv at høre. Jeg ved godt, hvad det er for nogle drenge, du hænger ud med. Jeg redder dig fra dem. Jeg er slet ikke psykopat. Hej alle sammen og velkommen tilbage til RC-kanalen, hvor jeg eller du Christian bringer en ny episode af kendte YouTuber-showet, hvor jeg laver sjov med danske YouTubers videoer, som I skal tage seriøst. I dag der har vi Jack stadig i studiet, som er begyndt at lave beauty-videoer. Jax, hvor kan man følge dig for beauty-tips? Snapchat og Instagram. Altså, Jax sender dick pics på Snapchat. Nå, gør han det? Jax, hvis man nu beder nogle dick pics, hvor mange sender du så? Det er lige omkring 10-15. 10-15? Wow. Prøv lige at slappe af og tænk over dit svar, Jax. Hvor mange dick pics kunne du tænke dig at sende? Sige måske 10.000. Jeg vil nu gerne have haft det til at sige mindre end 10-15 stykker, men 10.000, det kan sgu da ikke lade sig gøre, mand. Det er ikke så svært igen. Lad os komme ind på noget andet. Hvorfor har du den her interesse i at sende dick pics? Jeg kan bare bedre lide, hvad det kan koste mig det hele. Okay. Det er simpelthen blevet moderne at male sin dealer, inden man sender den. Damn. Det er vejen til fremtiden, ikke også? Ja, altså, jeg kan allerede se den nye titel for mig til Guldtuben. Årets dick pic sender. Og jeg kan også allerede se for mig, hvem der kommer til at være sur over ikke at vinde den pris. Men det er jo fedt, at du skaber en helt ny generation af dick pic sender. Det er så smukt! Selv Fut er heldig med at få nogle tips af selveste Jax. Så, nu rejser den så. Hvem er forresten det, der går der? Ja, jeg kan ikke se den selv. Her Jax, der er en, der gerne vil bide hårdt fast over, hva'? Vent lige. Hun er sgu da din fy for helvede! Hvad med din anden ven derovre, Jax? Hvad siger han til dick pic? Jeg bliver helt bælderøjet at kigge på den. Jamen altså, den er jo stor. Jax, hvad har du gang i med Daniel? Kan du mærke smerten? Det går op i næsen, nu går det op i øjnene. Gider du godt lige at få den deal ud af Daniel? Der findes andre måder at demonstrere sin størrelse på, mester. Det der, det er ikke en af dem. Men ja, altså, det er altid noget, du kan gå efter over et dick pic sender, når du ikke rigtig kan finde på andet til din kanal udover Snapchat Q&A's. Kan vide, om Alexander Husum vil gå mere efter over et dick pic sender frem for at blive over YouTuber? Ja, det tænkte jeg nok. Det var alt for denne video, drenge og piger. Jeg håber virkelig, I nød videoen, og hvis I gjorde, så husk endelig at smide videoen et like. I må også meget gerne tjekke beskrivelsen, hvor I kan finde Instagram, Facebook og Twitch. Der kan I følge med op på, hvad jeg laver i mit liv. Tusind tak for denne gang, og så ses vi igen på mandag. Nu vil jeg hygge mig med de 10.000 dick pics, som Jax har sendt mig.